Så er vi nået til værksted 6. Og her i værksted 6, der skal man tælle og farve. Nu starter jeg her i den første række, der er en hat. Så skal jeg gå herop blandt alle dem her og tælle, hvor mange hatte der er heroppe. 1, 2, 3, 4 hatte. Og derfor så farver jeg 4 felter ud for hatten. Og I må bruge farveblyant, og I må bruge tusch, ligesom I synes. 1, 2, 3, og så tæller I paraplyer, skibe, svaner, katte, hjerter, knapper, svømmepøder, ur og maler, hvor mange der er. Sådan gør I med alle arkene.